Nu skal vi videre til en af de gamle mastodonter i Grand Prix-familien, og det er jo Frankrig, som, ja, det er jo fantastisk at sige, at vi har faktisk ikke vundet siden 1977. Det er jo helt vanvittigt på en eller anden plan. Jeg har været tæt på et par gange, men og går så, som vi også nævner hver eneste år, lidt deres egne veje, og det kan man til dels også sige, at de gør i år. Igen valgt fuldstændig internt. Ingen finale, ingenting. Det er France Trois, tror de hedder, der har valgt den her gang en sangerinde, som godt nok er hentet fra noget talentshow i tidernes morgen. Men, det siger du ikke. Ja, men nej, det er det, jeg gør. Har lidt sin egen stil alligevel. Amandine og Bourgeois er det franske bud i år. Je vais te faire l'enfer de la... Ja, det var da live det her, det kan vi da skynde os og tilføje fra sådan et god aften Danmark program der, hvor man sidder og hygger sig lidt. Og der var hun så inde i Fransk TV og give sådan en live udgave af sangen, men med backing, det rigtige backing tape, så det er jo det, vi får lov til at høre, kan man sige. Mm, det er den ægte vare i hvert fald. Og umiddelbart vil jeg da sige, hun synger da meget godt. Jamen det er dig, der får lov til at sige. Det er jo mig, der skal starte ud. Frankrig? Jo, hun synger rigtig godt og har en virkelig speciel klang i sin røst. Mm. Man kan godt sige, det er typisk Frankrig, det her, ikke? Og slipper de for det, godt fra det? Ja, det kan det godt være. Julien skal da i hvert fald være opmærksom på den her, hvis Frankrig skal nå nogle steder. Fordi det er sgu ikke det her, som seerne vil tænde på, tror jeg. Nej. Så pointmæssigt vil de nok ligge på den placering, de har haft i rigtig mange år efterhånden. Sådan i den nederste del af feltet, ikke? De fik jo 0 sidste år af seerne. Ja, det gjorde de jo. Og der var de endda bedre, end de er nu, synes jeg. Nå. Okay. Frankrig får 3 stjerner af mig. Mm. Fordi at det er virkelig kant, det her. Man skal virkelig kunne lide det her, før man stemmer for det. Og det tror jeg ikke. Den her målgruppe er ikke så stor. Er rimelig enig med dig her. Nu nævnte jeg i starten af udsendelsen jo Estland som værende sådan sødt med sødt på. Det her, det er sådan lidt den modstridende balladegenre, vil jeg kalde det. Det er sådan lidt grimt. Mm. Det er sådan lidt grim lyd med masser af diskant og ja, en lidt hæs stemme. Det lyder og, som om det er mixet på en båndoptager. Ja, lidt overtune. Men det er jo helt med vilje, at det skal være sådan lidt... Der er lidt grimhed i lyden, som... Ja, og hendes stemme er jeg ret vild med, og tiltaler hun folk. Altså, jeg kommer faktisk uden sammenligning i øvrigt, kommer til at tænke på hende ungarn, det er Magdi Rusta fra 07, som havde den der meget hæse jazzstemme der. Ja. Og det gav jo point rent faktisk, temmelig overraskende. Så mener hun var fra 07, den ungarn der. Musikmæssigt er det ikke det samme, men det er bare sådan en fornemmelse, jeg får. Jeg kan godt lide hende, men det er et nummer, man skal høre et par gange. Jeg var ikke så tiltalt af det i starten, men nu må jeg sige, at jeg efterhånden har bevæget mig op på 4 stjerner til Frankrig. Det er sådan en, der vokser rent faktisk i det små, og jeg kan godt lide instrumenteringen i sangen. Mm-hmm. Jeg har sådan lidt rock and roll, hvor man lige skal slappe af en søndag formiddag, sådan lidt efter en hård nat i byen, sådan lidt har jeg det efter den her sang. 4 point til Frankrig. Godt gået egentlig, men chancemæssigt, ja, lige nu tror jeg, at franskmændene, som du også er inde på, ender i den nederste halvdel af finalen. De er jo direkte i finalen. Sådan er det. Sådan er det. Apropos Ungarn, dem nævnte jeg jo før. Nu skal vi rent faktisk hilse på Ungarn. Det var meget fikst. God cliffhanger, ja. Yes. Ungarn, som har været superfavoritter nogle år, og så har det gået pommeren til, og så har de været sådan lidt outside, og så har det faktisk gået rimelig godt. Så det er sådan lidt op og ned for dem, som i år fortsætter deres ret store format, økonomisk krise eller ej, med en masse indledende runder. Og nu skal vi hilse på en ret nørdet fyr med hue og store briller. By Alex er hans kunstnernavn. Og sådan her lyder Ungarn. Nincs most más, csak a kedvesem, az én kedvesem, ő bárhol jár, az úgy jó nekem, az úgy jó nekem, mert mindig rám talál, az én kedvesem, úgy dúl.
tudolnál. Ez így jó nekem, ez így jó nekem, ez a dal. Laid back for Ungarn på en eller anden måde. Michael Simpson. Ja, sådan lidt, det er temmelig nørdet det her, ikke? Mm. Og så er sådan en guitarspiller med der, og det gik jo godt for Ungarn med sådan en akustisk guitar der i 94 der. Ja, meget fint faktisk. Den har jeg virkelig det svært med den her, for den her sang tror jeg chancemæssigt overhovedet ikke på. Han er ikke i nærheden af noget som helst. Han er utrolig indadvendt. Han synger faktisk også en lille smule falsk. Sådan, det er lige på grænsen. Det ved jeg ikke, om han er med vilje. Det kan jeg helt finde ud af. Men det er sådan lige sådan, på grænsen der. Men jeg synes, det er en dejlig sang, det her. Det må jeg sige. 5 point faktisk til Ungarn. Og det er helt for min egen boldgade, det her. Eller for egen regning, eller hvad hedder sådan noget. For jeg tror overhovedet ikke på dem. Det er alt for indadvendt, som sagt, til festfolket. Jeg tror, han bliver ignoreret i den grad, når det går løs i semifinalen. Men jeg kan godt lide det. Og det er igen en sang, der ligesom Frankrig vokser, synes jeg. Det er, den er langtidsholdbar. Og jeg kan godt lide den der guitar, det der guitar riff. 5 point til Ungarn. Meget original. Utrolig original melodi. Den klemmer sig netop ind i det der store område. Vi er ikke fuldstændig op og kører over en ballade, og vi er heller ikke fuldstændig sindssyge på optempo. Den bør have et stort potentiale. Jeg tror altså heller ikke på den. Jeg tror ikke, jeg har set en sanger stå på scenen med så store øjne i de briller der, uden at blinke. Han står og kigger, som om han ikke rigtig... Han står og ser ud i ingenting. Og fyrer den af, og melodien bevæger sig inden for oktavmæssigt et lille bitte område. Mm-hmm. Så der er ikke det store udsving det her, og der er ikke den store forskel mellem versen og omkvædet og sådan noget. Og hvorfor giver jeg så den 6 stjerner alligevel? Det ved jeg altså ikke. What? Men det gør jeg, fordi den hænger fast. Den sidder sådan der. Sådan der, ja. Den sidder simpelthen i skabet, det her nummer her, ja. Og det her nummer, det kan jeg høre rigtig mange gange endnu. Okay. Det er en af dem, fantastisk, jeg nok vil finde frem igen næste år, når jeg skal ligesom bytte, hvad der rører sig i år. Ikke? Men hvorfor? Vi tror ikke, vi tror nej, ikke på det. Fordi, stemmer de unge på den her? Nej, det er da ikke sikkert. Det er jo netop P3-lytterne, som ikke ser Melodi Grand Prix, som skal stemme på den hans her. Hans segment ser slet ikke Melodi Grand Prix. Nej. Og det er hans store problem, vores kære ven her. Det er sgu rigtigt. Ja. Det er høje point for os. Det er... Ja, altså, men det er jo noget underligt noget med det her, ikke? Ja. Og jeg synes, altså, jo, man kan godt være, han synger falsk, men hans stemme, den husker man rigtig godt. Mm. Og, sådan lidt viskende, hemmelighedsfuldt. Og den fungerer og så på ungarsk, det kan jeg også ungarsk. Godt rigtig godt lide. Ja, det er også godt. Og det er faktisk mærkeligt, det er faktisk live-version, der fungerer bedre end studieindspilning, synes jeg faktisk. Okay. Det er et godt live-nummer. Okay, jamen, store point til Ungarn. Mm-hmm.